og velkommen tilbage til GetThere.dk's sommervideodagbog, del 8. Nu er vi i Hobro på besøg hos Jørgen Bak, og krigsskibet er med, og det nye byggeri er med. Og hvad er det, du har gang i lige nu? Vi har gang i krigsskibet. Vi slås for idéerne. Det ligger ved kaj, fordi vi plejer at være i Skagen på det her tidspunkt. Vi har brugt hele vores energi på at bygge om 1000 kvadratmeter i New Yorker retro-stil. Så du har heller ikke holdt sommerferie? Nej, aktiv. Sommerferie med indlagt aktivitet. Det med at holde rigtig ferie, det har vi folk til. Det betaler vi os fra herovre. Simpelthen. Ja. Men det skal være sjovt? Det skal altid være sjovt. Og vi skal slås, og derfor vil jeg have krigsskib. Og det er sjovt at have travlt? Det er altid sjovt at udfordre sig selv og gøre noget, lave nogle gode ting. Det giver mening. Og det giver mening at nyde det gode vejr her langs fjorden, og vi er tæt på kilden. Snart må vi til at drikke vores egen benzin, vores kildevand. Det kommer på flasker her sidst på året. Og du skal holde det for 2 minutter. Nu skal du til at stoppe. Stop! Kan I have en god dag? Kan I have en god dag? Hej hej. Hej.